Wow, der er jo alle jer fantastiske forrygende og helt enestående og unikke seere. Velkommen indenfor her i programmet, som hedder Hvem er du? Og det er jo selvfølgelig et program, hvor jeg altid har besøg af en gæst. Og I ved jo, det der med at danse, det er altid helt fantastisk, og det giver noget glæde. Og min gæst i dag, hun får også masser af glæde ud af det. Så velkommen til dig, Jeanette Honoré Thorsted. Og du er jo en fantastisk danser, fordi du elsker at danse, og det giver dig noget livsglæde. Men hvordan startede den her interesse for dig med dans? Jamen egentlig som barn. Allerede hvor det var i hvert fald min mor, der tog mig med til dans, og jeg startede med at danse standard latin sammen med min søster, indtil vi så kunne finde nogle leaders, partnere, hvor vi så begge to kunne have følgerrollen i stedet for. Ja. Og det er tilbage, da jeg er de her 10 år måske, 8-10 år. Ja. Mm. Var det også i Aarhus, du som barn boede der, eller hvad? Jeg boede egentlig i Skanderborg på det tidspunkt, men dansede i Aarhus hos en, der hedder Lena Nebel. Tæt på banegården havde hun et studie, blandt andet. Okay, ja. Og det var noget med, så vidt jeg husker, at du var lidt en hård danser dengang, fordi du krævede meget af din dansepartner. Ja. Er det ikke rigtigt? Ja, og når jeg sådan ser tilbage på det, så kan jeg se, at jeg egentlig altid har været meget sådan ambitiøs og konkurrencemenneske dengang. Så det var en frustration, når det ikke gik lige så hurtigt i partnerskabet, som det gjorde med min egen sådan, udvikling i dansen. Og var det sådan, du ligefrem skilte din partner ud? Jeg tror jeg kan ikke huske det, men der har helt sikkert været noget kropsprog, der har signaleret, jeg er ikke tilfreds. Ja, du er ikke tilfreds. Nej. Ja, det er jo typisk kvinder, de er ikke tilfreds. Og dengang var du jo 10 år gammel, så du startede hårdt op allerede dengang. Ja. Ja, okay. Men du danser jo nogle forskellige genrer inden for dans, i hvert fald salsa, men der er også to andre genrer, og hvad hedder de? Bachata og kizomba er dem, jeg sådan danser nu. Okay. Og hvis du sådan ligesom skal beskrive lidt forskellen på de her danse? Jeg oplever salsa som den mest energiske. Bachataen er mere sådan sensuel for mig. Og kizombaen, den er sådan meget tæt og meget sådan jordnær, så det er et helt andet tempo, den foregår i. Og det er også noget, der, synes, der gør det sjovt, at det er så nuanceret, når man går ned i sådan detaljerne på det. Ja. Men når det så er sagt, så er der mange sådan af bevægelserne, fordi det alle sammen er latinamerikanske danser, der egentlig minder om hinanden. Så man sådan kan lege med og overføre figurer fra den ene dans til den anden. Okay. Salsa er jo meget, meget populært. Og hvad er det, der sådan... Hvad synes du, der er specielt ved salsa? Altså for dig, fordi det er jo noget, som der er mange, der godt kan lide. Ja, jeg tror, det er den, hvor jeg mærker livsglæden allermest. Okay. Det bliver virkelig sådan boblende, og der er høj energi. Tempoet er højere end i de andre to. Og så tror jeg også, det var den, jeg startede med i den her omgang, hvor som barn, der var det en del af min grundlag. At de grundtrin, jeg lærte på det her tidspunkt, inden jeg så skiftede til nogle andre genre dengang. Ja, og hvad så med salsa generelt i Aarhus-området? Altså, er der mange, der elsker den her dans? Ja, det er der. Det må jeg sige. Jeg var overrasket. Også fordi jeg har boet i byen i nok sammenlagt 12 år. Og det er først her for cirka 3 måneder siden, at jeg sådan bliver introduceret til salsa-miljøet og sådan, okay, der er flere tusind i byen, bevæger sig rundt i det her miljø. Og det kom bag på mig. Ja, ja. Det gjorde det. Og altså, Aarhus er jo selvfølgelig Danmarks anden største by, så der må jo være masser af muligheder for at danse i Aarhus. Er du overhovedet klar over, hvor mange steder man egentlig kan gå til dans i Aarhus? Ikke alle steder, nej. Det ved jeg ikke endnu. Jeg kommer selv om søndagen til noget, der hedder Bailatina, som bliver hostet af en danseskole, der hedder Salsa Clave. Og den har jeg stor glæde af. Den fungerer rigtig godt med, sådan, hvordan min hverdag den er skruet sammen nu, så den er jeg i hvert fald ret sikker på, at jeg stort set altid kan deltage på. Ja.
Om fredagen, der går jeg til noget, der hedder Salsa og Bachata Social Dancing, som er et relativt nyt opstartet koncept, eller i hvert fald genopstartet koncept, som foregår i huset Trøjborg. Okay. Så er der er en danseskole ude i Risskov, der hedder Beatfabrikken, hvor Esso, der også er i den her genre, blandt andet holder til. Og generelt social dancing, det fylder egentlig ret meget, så der er Folkestedet ret populær. Book One bliver der også afholdt noget på, og så har vi diskoteket, eller hvad skal kalde det, Madame Cuba, som holder Salsa Nights hver torsdag. Og det er faktisk, det har de gjort i mange år, og det er først i år, hvor snestormen den rammer, at de for første gang er nødt til at aflyse. For ellers, på trods af nærmest hvad for et vejr, der har været, så har de afholdt det. Ja, det er jo også helt specielt, fordi det er jo sådan noget med, at det sker ikke engang hver 20 år, så meget, som der er faldet, ikke? Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt, og vejene var jo... Altså, det var jo næsten ikke til at komme frem, vel? Og jeg tror, de fleste dengang, lige da sneen faldt, at der var mange, der ikke kom på arbejde. Ja. Jeg tror, de fleste går ikke. Det var også deres primære årsag til, at de var nødt til at aflyse, at deres medarbejdere simpelthen ikke kunne møde ind. Nej. Men når man sådan går rundt i Aarhus, mærker man overhovedet en form for, at det er en danseby? Eller er det ikke en danseby? Eller kan man mærke det? Kan man se det på butikker nogle steder, hvor det ligesom blev lagt lidt op til det, eller hvad? Altså, der er enkelte, men det er ikke det, der fylder mest, som jeg oplever det. Nej. Jeg har altid mest sådan forbundet det med det at gå i byen, at det er der, man ligesom danser, eller man går på en danseskole. Ja. Og så er det i mit hoved blev sådan en todelt ting, hvor lige pludselig så oplever jeg, at der er rigtig meget, især det der med det social, at der faktisk er et kæmpe miljø, hvor jeg så stadigvæk er på opdagelse i, hvordan ser det sig egentlig ud? Hvor er det, jeg kan mærke et tilhørsforhold, og hvor jeg har lyst til at blive ved med at møde op? Der er også noget med, der ved åen i Aarhus, inde i midtbyen, der er også nogle steder, hvor man danser sådan noget salsa, eller i hvert fald dans i det hele taget, er det ikke det? Jo, altså det er jo så Madame Cuba. Nå, det er Madame Cuba, okay. Førhen, der var det blandt andet Fidel Castro, dengang den eksisterede, hvor de havde egentlig et tilsvarende koncept med, at man kunne komme og få en eller anden form for workshop, hvor der er en times undervisning, og så er der så fri dans bagefter. Mm. Noget af det, jeg synes, der er super fedt ved det her, som jeg så først har lært nu, det er, fordi det er social dancing, så undervejs i sådan en workshop, så skifter du partner. Så lad os sige, der er 20 par, jamen så har du danset med 20 forskellige leaders eller followers undervejs i den workshop der. Og det gør, at når der så er fri dans bagefter, jamen, så har man allerede haft den der icebreaker på, skal vi danse sammen, ikke? Mm-hmm. Og det er både, det er ret naturligt, lægger jeg mærke til, at det er både leaders og followers, der ligesom inviterer hinanden op. Okay. Så hvis man har lyst til at danse med en, så er det bare at række hånden ud og spørge. Og nu siger du leaders og followers, altså de siger selvfølgelig næsten sig selv med ordene, ikke? Men altså, hvis du ligesom skal beskrive det, det er det der med den ene fører dansen, og den anden følger efter. Ja. Og er det sådan, er det ikke det, man plejer at sige, det er manden, der fører, og kvinden, der følger efter, normalvis? Eller kan det også være omvendt? Det kan bestemt være omvendt. Ja. Det er tit også, at to kvinder danser sammen, eller to mænd danser sammen. Det er simpelthen et spørgsmål om, hvad man har lyst til, og hvordan man gerne vil være i dansen, og med hinanden på det her. Rollerne, altså jeg vil sige, det er helt klart nemmest for mig at være følger. Jeg skal ikke tænke, jeg skal bare være observerende på, hvad er det for nogle leads, som min leader giver. Så hvad er det for nogle signaler, mine fører giver mig til, at nu skal jeg gøre det eller det eller det. Hvor som følger, jamen, så er det virkelig et spørgsmål for mig om at være nærværende med min partner og sådan aflæse det. Det fedeste, synes jeg så, er, når der kommer de her moments, hvor man bare sådan, for eksempel, står over for hinanden og lidt gør sit eget. Ja. Så dem, der har lyst til at lege med dansen på den måde sammen med mig, har jeg det allersjovest med undervejs af sådan en. Og det er sådan noget, hvor jeg også lige stille og roligt jeg først lige skulle koncentrere mig om at lære trinene igen, og få bygget en masse på, og så begynde at lege med det, gøre det til mit eget. Og så ligesom se, hvad er det,
du og jeg kan skabe sammen på dansegulvet med det, vi så har bydt ind med hver især. Ja. Og så begynder det at blive rigtig sjovt, synes jeg. Apropos det der med mænd og kvinder. Mm-hmm. Altså, jeg har jo sådan lidt på fornemmelsen, at det er flest kvinder, der danser. Der ikke er helt så mange mænd. Er det rigtigt? Nej, det er det faktisk ikke. Nå, det er det ikke. Det er det faktisk ikke. Nå, eller er det sådan, at måske noget, der har været en gang, hvor det ikke er så mange mænd, der danser, eller... Jeg synes bare, jeg kan mindes, at der altid har været flere kvinder, der vil danse. Også sådan, du ved, ud på diskotekerne og sådan noget. Ja. Altså, der var jo mange gange, så stod to kvinder og dansede sammen, men du så jo ikke sådan... Det var ikke ret tit, det var to mænd, der stod og dansede sammen. Altså, det var altid overtal af kvinder på dansegulvet. Mm. Ja, altså det kan også godt forekomme. Jeg vil sige, jeg har oplevet altså forskellige versioner af det, både hvor det er meget tydeligt, hvis der er et overtal af følgere, eller kvinder, som typisk vil være dem, der vælger følgerrollen. Men altså, man kan tydeligt mærke det, synes jeg. Mm. Hvis der er et overtal af enten følger eller fører, jamen så kan det variere, hvor meget er jeg på dansegulvet. Og det er der, hvor jeg synes, det er faktisk i rigtig god mening at være nysgerrig på, hvordan ser det ud, når jeg håndterer den ene og den anden rolle. Ja. Jeg tror ikke, jeg sagde det før, men i forhold til førerrollen, som sagt, så var det nemmere som følger, fordi man bare skal følge med. Men som fører, der skal du faktisk sådan tænke over, hvad er mit næste step? Hvad er det, jeg gerne vil med dansen? Moving forward. Og der tror jeg egentlig også, at hvis man ikke er vant til at danse, og det hele sådan skal læres, ikke, så er det bare en anden udfordring, fordi man har det ansvar med at få dansen til at også sætte tingene i gang. Så det er lidt sværere... For føreren. For føreren, ja. Mm-hmm. Fordi det er ligesom føreren, der skal holde det kørende, ikke? Ja. Og vide, hvad skal der ske, ikke? Ja, og når det så er sagt, så er det samtidig ikke, der er ikke noget rigtigt og forkert i det, så hvis man begynder at overtænke det, så kan man altid gå tilbage til basic steps, og så bare køre det ind, til man ligesom har fundet sig selv i det igen, og sådan få måske taget en beslutning om, hvad er det, jeg gerne vil med det. Ja. Og jeg tror måske også, det er noget af det, der er meget på det med mænd, og den oplevelse af, at det kan være sværere for dem, eller at der er færre af dem. Hvis de har en urealistisk forventning til sig selv, om at de bare skal kunne det hele fra starten af, så afholder de sig selvfølgelig fra at være på dansegulvet. Der kan være noget stolthed på spil. Så kunne jeg jo godt tænke mig, er der så mange mænd og kvinder faktisk finder sammen? Også som, måske som kærester, fordi de møder hinanden, de danser sammen, og du ved, hele det der, at der kan opstå noget i forbindelse med dans. Jeg kender ikke miljøet i Aarhus godt nok til at kunne svare på den endnu. Nej. Jeg har indtryk af, at der er nogen, der bruger det som en datingportal. Ja, det er nemlig, jeg tænker lidt nemlig. Ja, måske især fra mandens side måske. Ja. Altså, det er jo et sted, hvor man ligesom kommer meget tæt på hinanden, ikke, og kan få gang i snakke. Mm. Og jeg har da også oplevet, at efter et par danse, så er jeg blevet inviteret ud. Eller der var en, der fortalte mig, sådan, at vi havde danset sammen to gange, at han var forelsket i mig. Og var sådan, wow. Hold da. Det går hurtigt. Det gik meget hurtigt. Det går hurtigt. Ja, altså, det er så fint. Det er bare ikke gengældt, nødvendigvis. Ikke? Altså, jeg tænker lidt, manden, han er hurtigt på knapperne. Ja, jeg tænker, der er noget andet på spil, og det er så fint. Altså, ham om det, ikke? Jeg kan huske, at jeg faktisk har været til sådan en dernede ved åen, som du snakker om, det sted der, også. Og det var en herre, og han havde virkelig styr på at danse. Mm. Det var ham, der sådan ligesom var føreren i det hele, ikke? Ja. Så han havde godt nok styr på det der. Mm. Han var sådan en rigtig macho man, som alle kvinder vil danse med. Så, men hvad for nogle behov får du opfyldt via din danse? Der er helt sikkert et socialt behov i det. Mm. Jeg nyder nærværet. Det er noget, jeg har oplevet især de sidste 5-6 år efterhånden, at der ligesom er sket et skifte der, hvor jeg så har haft et behov for ligesom at være mere autentisk til stede i min måde at være på og være med andre på. Ja. Og jeg nyder
altså sådan det kreative aspekt, der er i, at man skaber en dans sammen. Ja. Med det musik, der er, med de ting, man nogle gange kan. Ja. Så et socialt behov, et kreativt behov. Jeg kan også se, at i dansen, det er et sted, hvor sådan den sensuelle side af mig får lov til at udfolde sig på en ret uskyldig måde, fordi der netop kan være en fløjt i det at danse sammen, og så kan man gå hver til sit bagefter, uden at der har været anden i det. Okay. Jeg dansede med en kubaner på et tidspunkt, hvor han var meget tæt på, sådan helt op i ansigtet på mig. Okay. Og hvor jeg lige laver den der med at dreje ansigtet, fordi jeg blev lidt i tvivl, har han tænkt sig at kysse mig? Okay. Og hvor han så læner sig ind og siger, bare rolig, jeg har ikke tænkt mig at kysse dig. Og sådan, okay, super, jamen så var det bare super sjovt at danse så tæt på hinanden, ikke? Læne sig ind i de her sensuelle bevægelser sammen. Og så bagefter give slip og sådan, tak for dansen, hej. Men man kunne også forestille sig, at som du selv siger, altså, det kan også være lidt sexet, og man måske lige frem kan blive lidt ophidset også. Kan det ske, eller hvad? Det tænker jeg da helt sikkert. Ja. Okay. Jeg kan tydeligt mærke, når den, jeg danser med, altså den kemi, der er imellem os, og den connection, der er mellem os, om den har det ekstra lag i sig, eller ej. Ja. Okay. Og det kan godt være forskelligt fra den ene til den anden person. Ja, selvfølgelig. Ja. Og hvor mange når man sådan typisk at danse med sådan i løbet af sådan en danseaften? Hvis man er, du ved, der hvor man skifter partner, du ved, og så videre, ikke? Ja. Jeg tror, at for mig, der svinger det mellem 5 og 15. Okay. 25, sådan. Fordi så er det sådan, så danser jeg måske en eller to dans med nogen. Ja. Også hvor det er nogen, jeg ikke kender, hvor vi lige sådan skal finde hinanden i dansen. Mm. Og det kan godt tage nogle omgange. Okay. Og andre gange, så er der nogen, dem jeg kender, hvor jeg ved, vi danser godt sammen. Jamen, så er det bare naturligt også. Hvis det er det, vi har lyst til, så er det os, der ligesom er i vores egen lille boble. Mm. Sådan, og tager måske en 3, 4, 5 danse i rap, inden vi så tager en pause eller danser med nogle andre. Så det kan variere ret meget. Okay. Det synes jeg. Ja. Arrangementer i Aarhus inden for dans. Uh-huh. Er der samtidig nogle speciale arrangementer, altså hvor det måske er, hvor folk kan komme og se noget dans i Aarhus, eller altså nogen, der optræder på en scene nogle gange, eller er der sådan nogle deciderede nogle arrangementer engang imellem i Aarhus med dans? Altså for nylig, der var der på Musikkonservatoriet, hvor de havde haft undervisning i, jeg tror det var kubansk salsa eller sådan. Så de havde spurgt, eller lagt det ligesom ud i miljøet, om der var nogen, der havde lyst til at komme og støtte op om det, og så skulle de ligesom afslutte sådan deres modul med en eksamen, hvor de så havde den der optræden. Og der var der nogle stykker af dem, jeg kender, der blev inviteret op til scenen og var sådan et, okay, så gør vi det. Salsa Claves juleafslutning. Der var der en efterskole, hvor dans er en af linjerne, som blev inviteret til at komme og lave et show. Mm. Og lige om lidt, der har vi Aarhus Dance Festival, hvor det er en hel weekend. Ja. Jeg kan ikke lige huske, om det er februar, men det kan jeg i hvert fald lige finde ud af. Mm. Hvor det så er en hel weekend. Ja. Og det er også noget, det jeg har oplevet i det her, at en ting er, hvad der foregår i Aarhus, men der er også rigtig mange i miljøet, der så går sammen om. Der er nogle af dem, jeg kender, de har lige været i Barcelona og på en workshop dernede. Men så er det ligesom en gruppe fra miljøet, der er taget afsted sammen, kommer tilbage, og så har de ligesom noget nyt med, men det gik videre der. Og min næste spørgsmål var i hvert fald det der med, hvad gør Aarhus specielt angående dans? Og det må jo næsten være sådan noget som det der festival, du faktisk lige har nævnt, ikke? Eller er der andre ting også, der gør, hvor Aarhus skiller sig ud frem for andre byer i Danmark? Altså jeg oplever det, som om der er ret meget sammenhold i miljøet. Så den her, der er opbakning til de danseskoler, der så er. Jamen, når de er til de her socials, de er gode til ligesom at give plads til hinanden, til at de kan fortælle om, hvad er det for nogle hold, der kommer. Så mange af dem kender hinanden. Ja. Men det er også sådan, man mødes privat nogle gange. Ja. Det gør man også. Ja. Også hvor man bare hygger sig og har det sjovt sammen. Og... Ja. Okay. Absolut, ja. Så du mødes også med nogen sådan privat nogle gange af dem, som du egentlig har danset med? Ja, ikke så meget endnu. Okay. Det er mest sådan, så bruger vi de her aftener, hvor dans så ligesom er. Så er det ligesom mødepunktet og hænger ud i den kontekst, der jeg har mødtes med enkelte, hvor vi så har haft undervisning i en figur.
Og så har vi så sat noget tid af til ligesom at øve sammen, fordi den har været udfordrende eller et eller andet. Ikke? Og det gør det jo sjovt, så vi vil gerne have den ind under huden. Og så mødte os omkring det på den måde. Ja, nemlig. Okay. Hvad kan du bidrage med angående dans? Det jeg ser, det er helt klart min, en god respons på min energi og min entusiasme. Og så smiler du også meget. Ja, nemlig. Ja, det har jeg da i hvert fald bidt mærke i. Ja, og så lægger jeg også mærke til, at der er mange, der sådan, især dem, der er leaders med mig, de responderer på det, at jeg holder øjenkontakt. Mm. Ja. Og jeg er ikke bange for at være tæt på heller. Nej. Så det kan man jo godt være, som du ved. Der er også i hvert fald nogle mennesker, der slet ikke rigtig kan, du ved, det der med øjenkontakt, og du ved, sådan i lang tid og sådan, ikke? Så det kræver også lidt, at man sådan er god til at holde fokus og sådan nogle ting. Ja, og så tror jeg også den her med, at jeg gør, altså både, måske fordi jeg har noget erfaring med det fra tidligere, at det har i hvert fald hjulpet mig med hurtigere at komme derhen, hvor jeg begynder at lege med det. Så jeg er ikke bange for at lave fejl. Jeg plejer at grine rigtig meget af mig selv, og når jeg danser med en ny, så lader jeg dem vide. Når jeg laver fejl, så kommer jeg til at flække grin. Første gang jeg dansede i Aarhus, der dansede med en, der hedder Robert. Mm-hmm. Og han er vanvittigt dygtig salsa-danser. Den måde, han danser på, er meget sådan sin egen stil, og jeg var flad af grin, for jeg kunne slet ikke finde rundt i, og det var første gang, og jeg skulle huske alle grundtrinene igen, som jeg var 20 år siden, jeg har lært dem, ikke? Ja. Og på et tidspunkt, så spørger han mig, så er du høj, eller sådan noget andet, fordi jeg er fuldstændig færdig, jeg går bare med, og sådan noget, men jeg finder altid, jeg finder altid grundtrinnet igen, så vi bliver jo ved med at danse, og han var sådan, det her, det er så weird. Han troede, du var på ecstasy, eller sådan noget. Ej, jeg ved ikke, om han synes, det var weird, men det var i hvert fald sjovt. Okay. Og den kan jeg mærke, altså det har jeg bare godt med. Jeg synes, der er den der, jeg er med til at sætte en standard for, at det er helt okay, bare at læne sig ind og sådan ligesom fail forward med det. Altså, det er sådan, man lærer. Det er i hvert fald min erfaring. Det er sådan, jeg lærer hurtigst og bedst, når jeg tør at overskride den der komfortzone og bare kaste mig ud i tingene. Ja. Hvad så med flirten? Under en dans og sådan noget. Det kunne jeg forestille mig, det nok er noget, der sker ret ofte. Mm-hmm. At man går og flirter lidt. Mm-hmm. Og der er også mange mennesker, som bare synes, det er fedt at flirte med hinanden. Ikke fordi der måske behøver at være så meget med i det, eller mere i det, men bare den der gnist og flirt og sådan noget. Ja. Hvordan har du det med det? Jeg synes, det er fantastisk. Mm? Jeg føler, at det er en måde, jeg virkelig sådan kan komme til at lære en anden person at kende på. Og jeg oplever også, især efter corona, at der var sådan en moment, hvor det blev meget tydeligt, at der er sådan stor hudsult. Fordi vi lige pludselig skulle holde enormt meget afstand til hinanden, ikke? Og virkelig passe på. Og altså, folk var nærmest gået i panik, hvis man kom til at røre på den samme ting. Og sådan, ikke? Altså. Ja, altså jeg har i hvert fald hørt på datingmarkedet, der var der i hvert fald nogle af dem, der var lidt ligeglade med det der. De havde i hvert fald stor succes. Der blev i hvert fald kaldt efter dem rigtig meget, altså de mænd der. Og der føler jeg, at der er nogen, det kan nærmest være sådan terapeutisk for nogen, at få lov til at egentlig bare i den her ramme, man sætter, med den måde, hvor tæt man nu er på hinanden, at det gør en forskel, og man så ligesom opbygger noget tillid til, at det er helt okay. Der ligger ikke andet i det, end at vi er to mennesker, der lige nu holder hinanden i hånden den ene side og har armene omkring hinanden. Ikke? Mm. Så jeg tror, i hvert fald det er min egen oplevelse af, med, hvordan jeg førhen var sådan berøringsangst, og sådan altså virkelig puha nej, så vil de alt muligt, hvis det er sådan, jeg lader nogen røre ved mig. Ikke? Hvor nu, der kan jeg mærke, at min tillid til mig selv, altså, at jeg virkelig har min egen ryg i det her. Det er overvældet, det tager jo med ind i dansen. Så dem, der gerne vil være meget tæt på, hvor jeg er okay med det, for jeg ved, at jeg kan. Altså, jeg kommer til at sige fra over for det, hvis de ligger mere i det, end det, der er lige nu. Mm. Jeg har også opdaget, at ved sådan noget som Kizumba, som er en helt ny dans for mig, der er det faktisk en stor hjælp at være ret tæt på, fordi jeg så bliver holdt lidt anderledes, og det er sådan, det er meget mere nemt at aflæse, hvad er det, jeg skal nu, selvom jeg ikke kunne. Altså, både bachata og kizomba har jeg sådan set lært på dansegulvet, uden workshops. Jeg valgte så at tage en bootcamp her i starten af året,
for ligesom at få mere styr på den, men jeg har været ude og danse den nogle gange. Hvis du skal lige fortælle om det der bootcamp. Ja. Hvad går det ud på? Jamen det var en workshop, eller en bootcamp, det var så egentlig 6 workshops. Man kunne vælge mellem 3 eller 6, hvor det så var fordelt på 2 dage hen over en weekend. Og det var faktisk, mens der var sådan en storm, så jeg var ude i det her. Så vigtigt var det for mig, ikke? Okay, ja. Og der var vi omkring 20 deltagere, vil jeg sige. Hvor det er en, der hedder Katrine, som underviste i de her. Og så fik vi ligesom kørt alle sådan basics igennem og lærte en figur i den kontekst, som så betyder, at nu kan jeg faktisk hoppe med på intermediate level holdene fremadrettet, fordi jeg har fået delt ud på den måde. Så det er sådan en hurtig måde lige at få styr på basics og kan begynde at bygge videre på. Ja, og man kan sige, at du kom med storm jo. Ja, det nu var under stormen. Altså for mig, der var det virkelig der udtryk for, altså hvor vigtigt er det her faktisk for mig, altså hvor stor en begejstring har jeg egentlig for det her, og jeg føler jo netop, det er en side af mig selv, jeg er kommet i kontakt med igen, som jeg rigtig gerne vil udforske mere, og udfolde mig mere igennem, og så tage den derfra. Ja, og nu har du jo boet i Aarhus i mange år, er det sådan, at du har tænkt dig, jeg vil bo i Aarhus resten af mit liv, fordi så er jeg også i dansemiljøet, eller hvad? Jeg er i hvert fald åben for det. Så jeg har egentlig altid tænkt, hvis jeg skulle noget andet, så skulle det være noget større. Og en periode, der var sådan, København er ikke godt nok. Okay. Jeg skal til udlandet. Det ved jeg ikke. Altså, det er ikke sådan et krav hos mig længere. Nej. Også fordi jeg nu ved, at i forhold til dansen, der er rigelig meget adgang. Der er rigtig mange festivaler rundt omkring i blandt andet Europa. Mm. Miljøet arrangerer også ture til Cuba, hvor det så er en uge, man er afsted der og ligesom lærer en masse på det. Ja. Moderlandet. Sådan lige kort. Der var også på et tidspunkt, da du var meget ung, der underviste du også lige et par piger i dans. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg havde 3. til 6. klasse. Ja. I lokalforeningen, hvor jeg underviste showdance. Mm. Jeg havde på det tidspunkt, der har jeg danset cirka 10 år samlagt med standard latin, disco, hip-hop, funk, sådan nogle genre. Og så på efterskolen, der fik jeg så en undervisning, eller et diplom, man skal kalde det, i at jeg godt måtte undervise børn i, det var så gymnastik, og det kunne jeg så overføre. Ja. Så fik du også prøvet det, kan man så sige. Ja, jeg kan rigtig godt lide det. Ja. Men her til sidst, hvad er dit forhold til dansen nu? Jamen, det er stadigvæk fuld af begejstring. Ja. Jeg føler, at det er en måde, jeg kan være med til at sprede noget lys og noget glæde i min hverdag, og med dem, jeg sådan er i berøring med der. Ja. Jeg deler det med Gud og hver mand, fordi jeg er så begejstret for det selv, men det er ligesom op til dem, om de har lyst til at gå den vej selv. Ja. Også, ja. Okay. Ja. Så du er ikke sådan en, der lige stopper med at danse forløb i de næste mange, mange år? Nej, det regner jeg ikke med. Nej, du er blevet afhængig af det, kan man godt sige. Ja. Men det er jo også en god ting, for man får også godt med motion jo, og sådan nogle ting. Ja. Så dem, der vil holde gang i kroppen, der er det godt med dans. Det er en pisse sjov måde at bevæge sig på. Ja. Så varm anbefaling. Ja. Jeanette Honoré Thorsted, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker i programmet. Det var en fornøjelse. Nu håber jeg også, at seerne de i hvert fald har fået et indblik i omkring dans og så videre. Så tak for det. Selv tak. Og til alle jer fantastiske seere derude, nu er det måske tid til, at I skal til ud og danse, fordi nu har I i hvert fald fået lidt information om det. Og en ting, der også er sikkert, det er, at jeg er snart tilbage på skærmen endnu en gang med en ny gæst, og indtil da, så må I jo holde jer munter derude. Pas nu rigtig godt på hinanden. Hej så længe.